Okay, lad mig prøve at se, om jeg kan gøre det her lidt konkretiseret. Fordi nu har jeg nævnt nogle, hvad kan man sige, principper eller nogle ting, som jeg tror, der er en del af den måde, Jesus han mødte mennesker på, i det, som jeg så kalder medvandring, eller man kan kalde det discipleskab, eller man kan kalde det forskellige ting. Altså relationen. Det er jo interessant, at Jesus undgik skarne for at kunne være sammen med de få. Og nogle gange så i kirkelivet, og vi som der ligesom har lederansvaret i det kirkelige, vi forsømmer nogle gange dem, vi burde investere i, fordi vi ligesom drøner rundt til skarne. Og ligesom målet er, jo flere, jo bedre. Og den havde Jesus faktisk ikke. Han investerede, det er helt vildt. Altså, prøv at tænke på, hvordan han troede på 12 mennesker. Hvis ikke de havde givet det videre, som han gav dem, så har det jo hele været spildt. Der var ingen handleplan. Der var ingen bygninger. Der var ingen økonomi. Der var ingen struktur. Der var ingen organisation. Der var, lad os så sige 120, hvis vi sådan tager hele flokken med af dem, der var på øversalen. Men i kernen af dem, altså de 12, det var simpelthen Jesu prioritering. Og den er meget, meget imod vores kultur, hvor jo flere følgere man har, jo mere indflydelse har man. Jo flere man kan samle, jo bedre er det. Og jo flere, og jeg er jo ikke imod store skarer, det er dejligt med store skarer, men altså Jesus, han gik hellere dybt. Og han gjorde det ikke på en... Fordi nogle gange, når vi så går dybt, så lukker vi os ind, og så sidder vi har et bibelstudie i sådan en lille lukket kristen boble. Det er jo ikke det, han gjorde. Han gik dybt samtidig med, at han var midt i udsamfundet. Og gik blandt mennesker. Og det er den der kombination, som jeg tror, der er vores udfordring i dag. Og som jeg oplever, at dem, som kommer ind i kirken, med en ikke-kirkelig baggrund i høj grad efterspørger, er der nogen her, som jeg kan ligesom få en relation til, som jeg kan følges med, som jeg kan lære at kende. Det behøver ikke at være venskab, men i hvert fald en eller anden form for, at vi følges af. Her har jeg prøvet at samle nogle konkrete råd, praktiske råd. Og igen, det er ikke sådan noget bibelsandhed, at det her skal være på den her måde. Det er bare i en dansk sammenhæng, ud fra min erfaring, nogle ting, som har hjulpet mig. Og så kan I jo bare gøre det bedre, og så finde ud af, at der er nogle ting, som skal justeres, eller suppleres, eller lægges til. Det ene, jeg har lagt mærke til, det er altså regelmæssighed. Og hvad mener jeg med regelmæssighed? Jeg mener minimum en gang om måneden. Og så kan man sige, Tony, en gang om måneden, det er jo ikke særlig meget. Så vil jeg godt udfordre den anden vej at sige, prøv en gang om måneden i et halvt år, og så se, hvad der sker. Og så finde ud af, om det er meget eller ej. Altså, det er endnu bedre, hvis I kan mødes hver 3. uge, men det er faktisk ikke altid den kæmpe store mængde, og det er også derfor, vi skal passe på, at vi ikke gør det for stort oven i vores egne hoveder. Jamen, jeg er en travl mor, og jeg skal hente mine børn, og jeg skal gå på arbejde, og jeg skal sørge for, og så videre. Det har jeg virkelig ikke tid til, men de fleste, hvis de vil, altså, så kan man faktisk godt, hvis man strukturerer efter, finde det en time en gang om måneden til et menneske, som ikke er inde i ens nærmeste kreds. Og gerne hver 3. uge. Maria, som jeg snakker om, for vi mødtes hver 14. dag i starten, og nu har vi så bare sat kadencen ned til en gang om måneden. Jeg gør det samme med dem, som jeg har lederansvar for i kirken, eller andre præster, som jeg har påtaget mig en mentorfunktion, eller hvad kalder man det, til en gang om måneden. Det er sådan, oplever jeg, så kan man følges ad og også holde styr på, hvad vi snakkede om sidst, og følge op i det, der sker, og der kan nå at ske noget. Bøn. Jeg tror, bøn er helt afgørende. Og det er ikke fordi hele samtalen skal være en bedesamling, men jeg tror altid, det er vigtigt, at man beder sammen. Selvfølgelig fordi, at Gud han svarer på bønnen, men også fordi, at man derved siger, at der er i vores samtale, der er der en tredje person til stede, som vi drager ind, nemlig den treenige Gud. Og når vi går ud af det her rum, Paulus han siger i
Galaterbrevet, kapitel 6, to sætninger, som ser ud til at modsige hinanden. Han siger, enhver skal bære sin egen byrde. Og så siger han nogle få vers senere, I skal bære hinandens byrder. For således opfylder I Kristi lov. Man kan sige, Paulus, nu må du bestemme dig. Skal man bære sin egen byrde, eller skal man bære hinandens byrder? Og svaret er ja. Vi skal begge dele. Og vi bærer hinandens byrder, når vi deler livet. Og vi har interesse, vi har også medfølelse, vi deler sorgen, vi deler glæden. Så bærer vi hinandens byrder. Men enhver skal bære sin egen byrde på den måde, at når vi forlader, så er det ikke mig, der, hvis nu Michael og jeg, vi var medvandrere over en tid, så har jeg ikke ansvaret for Michaels liv. Jeg kan bede for ham, men når vi beder sammen, så giver vi byrden tilbage til Gud. Det er dig, Gud. Også da jeg mødtes med Maria, jeg skulle ikke overbevise Maria om, at du ved, at Gud han var skaber, og at det gamle testamente var sandt, og at Gud ikke var mandschauvinist, og hvad hun ellers havde af forskellige ting, ikke også? Det kunne jeg ikke, det skulle jeg ikke. Det overgav jeg til Gud. Men jeg lyttede, jeg talte, jeg engagerede mig, jeg var interesseret. Og i det, man beder sammen, og der er nogen, der siger, at jeg kan ikke bede offentligt, jeg kan ikke bede højt, så har jeg udfordret folk og sagde, men prøv så at låne mine ord. Og så kan jeg sige en sætning, og prøv at sige dem efter mig, hvis du har det godt med den sætning. Og det vil de fleste mennesker gerne være med til, hvis ikke de er vant til at bede. Jeg snakkede med Christian Kokken, Preben Kok, undskyld. Måske nogle af jer kender ham. Han har i mange år været sygehuspræst på Vejle Sygehus. Han har skrevet flere bøger. En, der hedder Skæld ud på Gud, og en, der har skrevet forskellige bøger. Men han har i mange år været præst på kræftafdelingen på Vejle Sygehus. Og Vejle Sygehus er specialiseret i kræftbehandling. Så han har talt med mange mennesker, som har været terminale. Altså som har fundet ud af, at jeg skal dø. Og når man finder ud af, at man skal dø, så kommer man først i den der fase af, at man prøver at finde ud af, hvordan man kan fikse det alligevel, og så må man komme til et sted, hvor man finder ud af, at det kan jeg ikke. Når så Preben ofte som den sidste, fordi de har forsøgt psykologerne, og de hjælper ikke, og så kommer Preben Kok ind der, som præsten, der skal snakke med dem. Og så spørger han konsekvent, når de så sidder og klager over, det er også uretfærdigt, og så får jeg ikke lov til at se mine børn vokse op, og jeg har også drømt om, at vi skulle rejse til Gran Canaria, når vi bliver pensionister, og nu bliver det ikke til noget, og så videre, og så videre. Når han så har hørt på dem, så siger han altid, har du prøvet at sige det til Gud? Altså, sekulær alt. Han tager den hver gang. Og så siger de, det har jeg aldrig tænkt på. Skulle vi så prøve nu? Og så siger han, det er overraskende, hvad der sker. At mange mennesker, siger han, de gør det faktisk. Og så er der nogen, der siger, det kan jeg ikke finde ud af. Og så tilbyder han, vil du prøve at låne mine ord, så kan jeg prøve at sige det, du har sagt til Gud. Altså man starter en samtale med Gud, og så bringer man ligesom det åndelige, det andet, det større ind i samtalen. Og når man så har bedt lidt sammen, så lytter man sammen. Og er lidt stille. Og hvis folk er vant til sådan vores sprog, så kan man jo sige, har du hørt Gud sige noget til dig? Eller så kan man jo, hvis ikke de er vant til det, så kan man sige, får du nogle tanker, får du noget indtryk? Er der noget, der falder dig ind? Det er jo det samme, man spørger om. Og så er der rigtig mange mennesker, der begynder at fange signaler fra himlen, når man er der. Og så er vægten ligesom ikke mig, fordi der er så mange danskere, der er vant til, at de skal fikses af en ekspert. Og den skal vi ud af i kirken. Og det er ikke fordi, der er noget galt i, at man har folk, der er dygtige til både psykologi og psykiatri og terapi, alt sådan noget. Det er godt alt sammen. Men problemet med det er, at det går jo kun så langt, som vi kan selv. Men vi kommer alle sammen på grænsen af, hvad vi selv kan, og der har vi brug for at komme til det sted, hvor vi lukker samtalen op med Gud, for det er jo kun ham, der har svaret på de helt store ting. Og det er det, vi ligesom skal hjælpe mennesker hen til den grænse, og det gør vi i bønnen. Og så prøver vi at lytte, og så prøver de at lytte. Og jeg har også oplevet, at folk, der er fuldstændig nye i troen, har et eller andet profetisk ord til mig, og det er jo helt vidunderligt. Jeg får sådan en tanke om, jeg ved ikke, om det siger dig noget, Tony, og det gør det virkelig, hvis du bare vidste. Ikke? Altså, det går jo begge veje. Og så min tredje punkt her. Vær åben og sårbar. Og det går jo lidt tilbage til det, jeg også sagde om 12-trin.
at vi tænker nogle gange, at hvis vi skal kunne være til hjælp for andre mennesker, så skal vi ligesom have styr på det hele i vores egne liv. Så skal vores ægteskab køre til 12++, og vores børn de skal være velopdraget, vores økonomi skal være i orden, og vi skal have styr på vores gudsliv, og det skal også se pænt og rent og støvsuget ud derhjemme, og så videre, og vores arbejdsliv skal gå godt. Ikke også? Men det er jo løgn. Fordi sådan er livet sjældent. Og det vi skal er ikke at have styr på det hele, men det er, at vi skal være villige til at give det hele til Gud, og så også være åben omkring, sådan som livet ser ud lige nu i mit liv. Og jeg har lagt mærke til i de her trinkurser, at det jo ofte er præster, de bliver ledere for sådan en gruppe i trinkursus. Og for mange af os præster er det faktisk vanskeligt ikke at være eksperten, men at være den, der bare har brug for hjælp. Men det er jo et menneskeligt vilkår, at det har vi alle sammen. Jeg har brug for hjælp. Du har brug for hjælp. Vi tror på Jesus, fordi vi har brug for en frelser. Og det betyder jo ikke, at vi skal hælde alle vores inderste hemmelighed ud over alle mennesker. Det er ikke det, jeg taler om. Det er mere en grundlæggende villighed til ikke bare at være en tilknappet, pæn, velpoleret kristen, men være et helt menneske. Både med glæder og sorger, og nederlag og sejre. Sådan som livet nu er. Og det hjælper meget mere end det der lidt småfalske fuldkommenhedsbillede, som der ikke er nogen, der tror på. Og hvis de tror på det, så hjælper det dem ikke. Fordi så tænker de, det kan jeg aldrig leve op til alligevel selv. De mennesker, jeg kender, der er mest hellige i ordets bedste betydning, altså ligner Jesus mest, er kommet tættest længst på ham, sådan som jeg nu kan vurdere det. Det er altid mennesker, som er helt klare og afslappet omkring, at de virkelig selv har noget at kæmpe med, og de har brug for Guds nåde i deres liv. Så har jeg punkt 3 her. Giv tid. Og det er jo forfærdeligt for sådan nogen som os. Fordi vi ville hellere have ting, der skulle ske i går, end i dag. Og os, som en er ikke nødvendigvis lige dig, men nu tænker jeg om vores kirketradition, hvor det sådan gerne skulle gå hurtigt, og vækkelse, og nu, og helle og 100, og sådan, ikke også? Men det her, det er, det kræver tid, og vi skal ikke ligesom forsere. I trinkurset, så siger Lars mange gange, stol på processen. Og det er jo ligesom igen tid. Stol på det. Følg med. Giv det den tid, det skal have. Og stol på Helligånden. Og jeg har fundet ud af, at det tager helt vildt meget. Der er nogen, der spørger mig, Tony, er du ikke bange for at blive stresset og udbrændt, når du nu er præst? Og selvfølgelig kan man jo godt nogle gange blive betænkelig, når man ser folk, der bliver det. Og jeg siger ikke, at de er stresset og udbrændt, fordi de nu har gjort noget forkert, som jeg gør rigtigt. Det er ikke det, jeg prøver at sige. Jeg siger bare, at det, der har hjulpet mig, det er, at jeg ligesom, når jeg møder virkelig mange, virkelig kritiske situationer i virkelig mange menneskers liv. Og fordi jeg har det lederansvar, jeg har, så er der også nogle gange, jeg virkelig får de virkelig tunge ting, ledelsesmæssigt. Og jeg har sådan brug for at læne mig tilbage og sige, Helligånd, jeg stoler på dig. Og igen, nu bliver sådan helt trinkursus tale det her, og det gør virkelig ikke noget. Den her sindsro-bøn, Gud giver mig sindsro til at acceptere de ting, jeg ikke kan ændre. Og mod til at ændre de ting, jeg kan, og visdom til at se forskellen. Det der med at læne mig tilbage og sige, Helligånd, det har du styr på det her. Jeg skal gøre det, jeg skal gøre. Jeg skal tage de samtaler, jeg skal tage. Jeg skal tage de beslutninger, jeg skal tage. Det er ikke det. Men når jeg så har gjort det, og det ikke er nok, Helligånd, jeg stoler på dig. Og så har jeg skrevet her, vogt fortroligheden. Det er enormt sårende, og jeg oplever det ufattelig sjældent, vil jeg så sige. Men det er enormt sårende, hvis man betror noget til et andet menneske, som man så hører fra et tredje menneske. Så når vi får ting betroet, så skal vi vogte over det. Og særligt hvis vi har et miljø, hvor alle synes, de kender hinanden, og det kan man også dele, og du skal også være med til at bede for det her og alt sådan noget. Men
det er bare så vigtigt, at man ved, at det, som jeg betror dig, eller du betror mig, at det bliver imellem os. Og hvis vi deler med det, nogle andre for at kunne bede for det, så spørger vi om det først. Jeg tror egentlig ikke, det kræver så meget forklaring. Men det kan give dybe sår, hvis ikke vi vogter over det. Og så involvere mennesker i det, du allerede gør. Altså hvis du synes, du har ikke rigtig tid til så meget af alt det her, men hvad gør du, og kan du eventuelt invitere nogen med i det, hvis du er med i, hvad ved jeg, i teenagearbejdet, er der så en, der kunne følges med dig til et eller andet, I kunne hjælpe dig med det, det kan jeg jo se, I er gode til allerede med de unge, der er i kirken. Og så har jeg skrevet op her, følg op på aftaler. Det er meget, meget... Jeg gør altid det, når jeg går for sådan en samtale, at jeg har sådan en notesbog, så skriver jeg altid op, hvis vi aftalte, at den anden skulle gøre et eller andet, eller jeg skulle gøre et eller andet. Fordi jeg snakker med mange forskellige mennesker, ellers så råder det hele rundt i mit hoved, og så kan jeg ikke huske, når jeg kommer til stykket. Og det kan godt være, at du har en skarp hukommelse, og du kan det, men det kan jeg så ikke. Jeg har brug for at skrive det op. Så jeg laver altid nogle noter, sådan at jeg kan huske, hvad vi taler om, og hvis den person sagde, jamen jeg vil have inden næste gang, så skal jeg have snakket med min mor om det her, for eksempel. Jamen så skal jeg ikke glemme det næste gang, så skal jeg sige, hvordan gik det egentlig med at snakke med min mor? Og lige den der lille sætning kan gøre hele forskellen på, om man kommer videre, eller man bare kører i ring. Så det her med at følge op på aftaler, men det mener jeg ikke, at man selv skal tage ansvar for den andens liv, men det er med det der med tilbage til det her med at hjælpe til handling. Og så sidst, men ikke mindst, vil jeg sige, lav aftale om varighed, altså for at det her det er realistisk. Så hvis jeg nu mødes med en, som for eksempel en, jeg tænker på nu, som jeg har mødtes med 3/4 år, tror jeg, så aftaler jeg altid med dem, skal vi prøve at mødes en gang om måneden, eller skal vi prøve at gøre det et halvt år? Og så kan man tænke, et halvt år, hvad kan det flytte? Men hvis man efter et halvt år tænker, at det her det er virkelig meningsfyldt, lad os tage et halvt år mere, så aftaler man et halvt år mere. Men hvis man synes, at det var det, så har man mødtes 6 gange, og så har vi aftalt det, og så føler du skal ikke føle, at nu skal du være deres ven for tid og evighed. Du følges bare med dem et stykke på vejen. Og det er jo i virkeligheden sådan liv, der er nogen følges man med et kort stykke på vejen, og nogen følges man med i 20 år på vejen. Og det ved man jo ikke, når man starter på turen. Men jeg tror, det er vigtigt, at man aftaler, at det er ikke givet, at vi to skal følges ad de næste 10 år. Men også for den andens skyld i virkeligheden. Vi gør faktisk det samme, når vi beder folk om at blive gruppeleder, netværksgruppeleder i vores kirke. Det lover de også kun for et år ad gangen. Det er lidt det der med, at vi følges ad, og så lad os se. Og de fleste er det jo meget, meget længere, men jeg tror, det er godt at have en aftale, og så kan man altid forlænge den. Hvis man synes, at der er energi, og der er tid, og det flytter sig, og det er godt. Ellers så kan man sige, fedt, det her det var det, vi aftalte, og det kan jo være, at vi skulle mødes en anden gang længere ned ad vejen, men tak for turen så langt. Og jeg tror, at hvis der for eksempel i en kirke som jeres, hvis I der sidder i det her rum, vil tænke, det her det kunne jeg godt finde på at gøre, så vil I kunne tage imod rigtig, rigtig mange nye mennesker. Fordi i det her rum, der er der så meget livsvisdom. Og det er ikke kun de gamle og de ældre her, der har livsvisdom. Det er os alle sammen. Der er så meget erfaring med Gud. Jeg har jo bare hørt lige lidt af jeres historie også her ved bordene. Der er så meget fællesskab og relationer, man kan hjælpe hinanden ind i. Og hvis vi vil tage det her og gøre det i al sin enkelhed, så opfylder vi en af de helt væsentlige ting, der skal til for, at vi kan være en kirke, som ikke kun er for dem, der er født og opvokset kristne, men en kirke, der kan tage imod dem, som har en fuldstændig ikke-kirkelig baggrund. Der var en kvinde, som sad hjemme på nettet og tænkte, jeg vil gerne have, at min søn skal prøve at ligesom få et forhold til kristendommen. Og det var på en måde en sjov tanke at få, hun er enig mor. Fordi at hun kom ikke i kirke og havde ikke noget specielt forhold til kristendommen selv. Men hun havde en fornemmelse af, at det var væsentligt for hans almindelige sundhed og en sund opdragelse. Og ligesom, at han fik noget med sig, som ikke bare var bogligt, men også et eller andet menneskeligt, et eller andet.
Hun fik den fornemmelse. Så sad hun og kiggede på nettet, og så kunne hun se, at vores kirke lå ikke så langt fra der, hvor hun bor. Og så kunne hun se, at vi havde et børnearbejde. Så hun skrev til hende, der leder vores børnearbejde, må man godt bare komme i jeres kirke og komme i børnekirke? Det måtte man gerne. Så dukkede hun op i august måned. Og hun har været der siden. Og stille og roligt, så er hun vokset ind i troen. Og det er jo dejligt alt sammen. Og den der dreng, han slæver så hende med i kirken nu, fordi han er simpelthen blevet så glad for den der børnekirke der. Så hvis der engang hun ikke gider, så har hun bare kommet med, fordi han skal i kirke. Og der var en gang, hvor hende, der leder vores børnekirke, hun selv havde teksten, fortalte hun mig. Og så var hun ligesom nødt til bare at hoppe til, fordi der var en, der var blevet syg, og så tog hun lige den der med Moses, og så kom hun lige til det Røde Hav, og de skulle til at gå over, og så sagde han, og så siger hun så til de der børn, der sidder der, og I får fortsættelsen næste gang. Og så sagde han bare der, du kan da ikke bare stoppe nu! Det er så spændende! Hvor kender du alle de historier fra? Ikke? Han har aldrig hørt dem før. Han var fuldstændig grebet af den her historie. Og nu kommer så min pointe. Hende, der leder vores børnekirke, havde så en snak med hende her. For 14 dage siden, tror jeg, hun fortalte mig. Og hun havde så sagt til Miriam, der leder vores børnekirke, sådan lidt med lys i øjnene. Jeg var til sådan en lovsangsaften, jeg havde den anden aften. Der var der en, der kom hen og sagde til mig, skulle vi ikke prøve at mødes nogle gange? Bare snakke lidt om livet. Nu begynder jeg for alvor at føle, at jeg hører til her i den her kirke. Okay? Og tænk, hvis mange vil gøre sådan der, så kan vi skal ikke være eksperter i noget som helst, ud over vores eget liv, og så bare dele ud af det, og følges med mennesker, og så se, hvad Gud han gør. Det er altid en enkelhed, det der opgave. Jeps. Amen. Klokken er ved at være 2:30. Må jeg ikke lige bede en bøn for det? Jeg takker dig for alt det, som er i det her rum. Tak for alle de guddommelige indgreb, som vi repræsenterer. Alle de smerter, vi har gennemlevet. Den salvelse, du har lagt på vores liv. Den kaldelse, du har givet os. De mennesker, som har formet os, og som vi har været med til at forme, og som vi er blevet formet af. De historier, vi bærer med os. De sejre, vi har fået. Her tak, at vi ikke skal gemme det i vores eget lille skatkammer. Men tak, at vi skal lukke det op. Og selvom vi synes, at det måske kun er 5 brød og 2 fisk, så tak, fordi du vil tage det. Og når det kommer i dine hænder, så vil du bryde det, og så vil du gøre det til mad for rigtig mange mennesker. Vores helt almindelige liv, det vil blive et redskab, en inkarnation af dig. En legemliggørelse midt i sin almindelighed, som din herlighed, den vil komme og virke ind i menneskers liv igennem. Lad os se det, lad os gå ind i det. Og tak fordi den her kirke skal få lov til os at vokse på det her felt. I Jesu navn. Amen.